Hvorfor fanden vil I ikke sige, hvorfor jeg er her? Det har jeg jo ikke sagt. Det er det, der vi hører det i andre indbrud. Det er derfor, vi kommer til, at jeg koster det. Må vi så ikke se en rensningsstillelse? Det har vi ikke. Hvorfor fanden må I ikke? Må du ikke bare sparke døren ind? Jo, det må vi gerne. Det må vi ikke. Så er det jo sådan, at politiet i Danmark må godt gå ind og rense af. Ja, det er mit hjem, der. Og du kan give det skriftligt samtykke til det, hvis du ikke vil det. Så kan du få en mulighed for at forholde til retten. Og det vil du garanteret gerne. Ja. Det finder ret, ikke? Så vi skriver til retten og siger, at vi vil ikke rense her dags dato, og sådan, og så skal retten give sin godkendelse. Hvis den ikke giver sin godkendelse, så har vi en helt anden sag. Så kan du få erstatning. Ved du hvad, så er det noget med terror, eller hvad fanden tror I der? Nej. Så må I sgu da ikke bare... Jeg har sagt igen, noget med indbrud. Det vil sige erstatning. Jeg får det i kassen. Det gør jeg. Du gør ikke. Jeg gør. Du har ingenting. Hvad? Du har ingenting. Nej, så må du ud og hente noget. Men det er derfor, vi kommer. Ja. Jesper. Det er deres skridt med, man. Det er jo, du gør. Der snakker om, man er lige på lyst. Ja, det er derfor. Det er skridt. Jeg venter bare på, at der er nogen, der er ude i sammen. Ja. Det er skridt, der er fedt. Ja. I Arles og Super. Nej, ikke noget. Jeg har ikke fået en hængende låg til døren. Du er lige sidder på den der bare. Ja, det er det. Jeg har taget roer for. Vi skal da have en rensningskendelse. Nå, så start forfra. Start forfra. Ja, for nu skal kameraet lige begynde. Hvad siger du? Vi skal lige samtale med dem. Så en fin dør. Var det så ja, der var på lavet indbrud op, der var på syg? Jeg står bare og kigger på billederne. Nej, kigger over, jeg vidste ikke. Jeg kommer sgu også ind, hvor jeg har lyst. Har I sådan en speciel afdeling inde ved politiet? Anders, prøv lige ret, jeg skal se, om du har det for dig. Der har min onkel. Fars onkel i hvert fald. Er han en speciel afdeling? Og så får du også en rufilm. Ja? Får du også en rufilm? Det håber jeg da. På YouTube. Ja. Og diverse andre sider. Ja, det er måske bedst. Jesper, jeg skal sige, at du har noget for dig. Ja. Det er den